Vi står i en baggård til overgade nummer 19, og vi er i gang med at lave nogle boreprøver her i baggården, fordi vi gerne vil undersøge, om der er spor af en voldgrav eller en grøft, der har omgivet Odense tilbage i vikingetiden. Og grunden til, at vi har en mistanke om, at der kunne være sådan en, det er dels fordi, man tidligere har lavet nogle boringer her i forbindelse med en ombygning af husene her. Og så er det også på grund af forløbet af Påskestræde, som er lige herude bag ved os. Påskestræde er en lille smule krumt, og når man kigger på gamle kort over Odense, hvor man også kan se Munkemøllestræde, så kan man se, at de to gadeforløb ligesom former en halv cirkel. Og det kunne være sporene af en voldgrav eller en bygrøft, der har omgivet den tidligste by. I dag har vi været tre mand afsted ude og bore, og den ene det er mig. Jeg er middelalderarkæolog, og jeg prøver at lave den her kortlægning af byens kulturlag. Så det er min primære interesse i det her. Så har jeg min kollega med, Morten Henriksen, som er arkæolog også. Og han er også specialist på de geologiske aflejringer og har lang erfaring med at lave de her boringstyper. Og så har vi en tredje person, Emil, som er geolog. Han ved selvfølgelig også en masse om de naturlige aflejringer, og så har han rigtig godt styr på det materiel, vi bruger i dag, den her håndholdte boremaskine, for det kræver lidt erfaring at arbejde med den. Og fordelen ved den her metode, hvor vi jo egentlig bare skal bruge et meget lille område for at lave den her undersøgelse, det er jo, at vi kan komme ind på meget små steder, hvor der ikke er ret meget plads at lave de her undersøgelser. Fordi alternativet er, at man har en lille gravmaskine, hvor man laver en grøft for at undersøge det samme. Men det kræver noget mere udstyr, og det laver meget mere ravage. Så den her metode, den er skånsom og nem og hurtig. Mod bunden trækul. Toppen. Rødbrændt der. Ja. Det må jeg jo lige prøve at tage den ud, for det er jo vigtigt nok lige at få, om det ligner den. En af de ting, vi kigger efter i boreprøverne, det er sådan noget som tegl, altså stumper af tegl. Og det gør vi, fordi det er en god tidsindikator. 3 centimeter. Jeg ved ikke, om det ikke er tegl, den er forholdsvis hårdt brændt. Antagelig tegl, synes jeg, du skal skrive. Jeg synes, den er meget lys. Det ligner mere sådan noget. Prøv at sætte neglen i. Oven kappe eller noget. Men ja. Den er meget, meget mørk. Altså, den er ikke så orange, som tegl plejer at være. Vil du have den med? Ja. Vi ved, at hvis der er tegl, så er vi efter midten af 1100-tallet, fordi det er der, man begynder at bruge tegl i Danmark. Så når vi har kulturlag, som er helt fri for tegl, så kan vi være tilbage i vikingetiden eller endnu ældre. Så det er sådan en markør, vi kigger efter. Og så tager vi prøverne med hjem og får kigget endnu nærmere på dem. Og hvis vi er heldige, kan vi også udtale et materiale til C14-datering. Det er et organisk materiale. Er det et helt stykke knogle, det her? Jo. Det er et lille hælben. Ja. Vi fandt et lille stykke knogle i en af prøverne. Og det er materiale, som man kan lave C14-datering på. Så vi kan se præcis, hvor gammelt det lille stykke knogle det er. Og så er der en god sandsynlighed for, at den aflejring altså er sket på det tidspunkt. De boringer, vi har lavet i dag, de viser så, at der formentlig ikke er tale om en voldgrav lige her i baggården. Men at der er tale om en naturlig forekomst, altså simpelthen en fordybning eller et hul, som har været her siden istiden faktisk. Og som så gradvist er blevet fyldt op af mere naturlige processer. Det er vigtigt at undersøge det her med voldgraven, fordi mange af de byer, som Odense kan sammenlignes med, altså som har det, man kunne kalde byer i allerede i vikingetiden og lidt senere, sådan en by som Aarhus for eksempel, de har sådan en voldgrav eller en bygrøft, som ligesom afgrænser byen mod det omgivende land. Og det er ikke bare en forsvarsgrøft, det er ligesom meget en markering af, at her inden for den her område, der gælder der nogle andre love, nogle andre regler. Så derfor ville det være utrolig interessant, hvis vi kunne undersøge, om Odense også har den her type afgrænsning. Lige med resultaterne fra i dag, så kan vi altså ikke bekræfte det. Så man kan forestille sig, at man har markeret byens udbredelse på en anden måde. Måske med et hegn eller noget lignende. Men vi har ikke helt opgivet håbet om, at
at vi en dag støder på en bygrøft. Nede i fra 2 til 3 meters dybde. Og det vi ser, det er, at de lag, vi havde i bunden af den sidste prøve, de fortsætter her i toppen. Med også at være sådan noget gytje-agtigt noget, der er, ja, det er dannet i et vådt miljø, som vi også ser om de andre. Og så hernede af, der kommer der noget mere ler blandet i det, og det er heller ikke så vådt mere. Man kunne godt tænke, at vi er på vej mod bunden her. Altså, at vi snart er nede i istidsaflejringen. Det her, det kunne godt ligne sådan noget nedskyldsand, som man kalder det populært. Altså, så er der med regnvandet har skyllet ned i toppen af et åbenstående vandhul. De her allernederste lag her, de er 15-17.000 år gamle. Det har været rigtig spændende at lave de her undersøgelser. Fordi når vi laver arkeologi, så er det jo tit, fordi der skal bygges et eller andet. Så vi har ikke selv planlagt, hvornår det er og hvor det er henne, vi skal undersøge. Så jeg har været rigtig spændt på at have lov til at vælge selv, hvor jeg ville undersøge henne. Og så se, om jeg kunne bekræfte det her med vikingtidens bygrøft eller voldgrav. Og så kan man sige, at jeg så er skuffet over, at vi ikke finder den. Det er jeg egentlig ikke, fordi at, jeg synes, det er enormt spændende, hvis der har været nogle naturforhold her, som man har været nødt til at forholde sig til, og hvad man så egentlig har gjort, fordi det har også været et problem i middelalderen, hvis der har været sådan et vådt område. Så hvordan har man håndteret det? Så man kan sige, at selvom en dør ligesom lukker sig, så åbner der bare 10 nye, med alle mulige nye spørgsmål, der dukker op, og som vi skal se, om vi kan finde svarene på.